Bibelen. Ja, som står derop. Han er kommet med det meget store datasæt på 47 millioner poster af udlånsdata. Og vi er tre folk, der har kigget og datamined og puttet nogle applikationer op på internettet. Her ser I min del, hvor jeg har pillet ord ud fra de titler, som er lånt. Og hvis I går lidt ned for størrelsen, kan man muligvis lige se x-aksen, som er alder på låner. Så her kan man se i et par ord fra titlerne, Børn Danmark, over til højre, Børn Danmark, Jul, Kærlighed, Liv, Potter, Harry Potter, Sex, og hvordan de fordeler sig alder på låneren. Så for eksempel ordet børn bliver, folk omkring 24 års alder vil ofte låne bøger, hvor ordet børn indgår i. Man kan se sådan noget som ordet liv stiger igennem alderen. Man kan slå de her JavaScript, hvor man kan slå dem til og fra. Få lidt mere information om det. Måske skulle jeg også lige vise den tredje, der hedder Mellem. Vi skal op, og så Mellem Biblioteker. Her har jeg forsøgt at kigge ud den sammenhæng, der er mellem, hvordan bøger bliver lånt på biblioteker ud over landet. Så jeg lavede en, hvad man kalder en korrelationsmatrix mellem bibliotekerne. Så både x-aksen og y-aksen viser biblioteker. I blå områder er de biblioteker, hvor det har stor overlap mellem udlånene. Mellem de røde områder er knap så store, som man kan se her. For eksempel Ishøj og København er lidt røde i forhold til nogle andre. Så København for eksempel har ikke meget overlap med Lemvig, Lolland og Morsøs biblioteker. Og Ishøj har knap så meget. Hvis I går så lidt længere ned i et interaktiv, så kan man se her, hvordan de bliver klostret af de forskellige biblioteker. Nederst til højre har vi nogle københavnske biblioteker på det meste, der åbenbart ligner hinanden i udlånsmønstret. Som de røde er det sådan provins, mellemstore provinsbyer, og så magentafarvet er de store provinsbyer. Så øverst til venstre har vi så hvis man siger mindre provinssteder. Skal jeg også præsentere jeres, eller vil I komme herned? Så det her, det ligger på internettet i øjeblikket under den URL, vi selv kan begynde. Ja, man kan slå det lidt til og fra det her, så får det omorganiseret. Så det her, det betyder øjensynligt, at Jørgen og Åbenrå bibliotekerne er dem, der ligner hinanden mest. Nu vil jeg så gå ud i mikrofonen neder til David Holland, som også har noget købt. Er du kæmper han lidt? Men jeg har forsøgt at vise den her data utifra forskellige perspektiver. Så det er fordelt over år man har født, de som låner bøker, og hvilke kommuner som bøkene låner sig ind i, hvilke som er mest populære titler, og fordeling mellem kvinder og mænd. Og datasættet blev faktisk lidt for stort for mig. Og det her er et begrænset datasæt med 5,5 millioner lån. Om du viser interaktiviteten, så kan man vælge en sektion af alder.
Och jag hade byggt upp en cache med en del resultat, men det tar lite tid. Den blev egentligen uppdaterad, alla de andra graferna utifrån, utifrån den ålder man har valt, var meningen. Tiden kan du skala hela vägen ner. Där har vi de mest populära titlarna varje månad och hur de utvecklas över tid. Där kan man för exempel se att i augusti vart år så blir boken Der Sprung 3 populär. Det är en bok för att läsa tyska. Och i november, december så är det jul som är den mest populära titeln i det här sättet. Det var cirka det jag hade. Det här är också en bild.php som visar hela datasättet utan interaktivitet. Så det är alla de 44 miljoner euro. Det är en interaktiv tidslinje. Vi har datoen oppe i hjørnet, og vi startede i januar 2009, hvor de her data starter. Og så er der samlet op måned for måned, hvilke bøger, som er de mest udlånte hen ad vejen. De bøger, som bliver ved med at være populære, jamen, de vil blive ved med at være der. De vil vokse og pumpe i størrelsen, alt afhængig af, hvor mange lån der er. De bøger, som sådan set popper ind, jamen, det er nye bøger, der kommer til, som ikke har været blandt de mest populære udlånte tidligere. Det er den første version af tidslinjen. Tanken var, at man skulle kunne filtrere på dem, så når man i virkeligheden kunne dele den her op, så siger man, nu vil jeg gerne se forholdet mellem mænd og kvinder, hvordan det har været, og man så kan se over tid, hvordan det udvikler sig, hvordan det er forskelligt, og hvordan det ligner hinanden. Vi kan lige prøve, hvis I klikker på filterpinden oppe i hjørnet. Og så vil jeg kan prøve at vælge mænd, for eksempel. Så låter den lige, så bare lige stop den og start den igen, fordi jeg tror ikke, jeg har... den er jeg i gang med. Nu ser vi så det mest populære udlån for mænd fra 2009 og frem. Og der er nogle forskellige filtre med køn, og vi har nogle forskellige typer med trailer. Vi har nogle aldersgrupper, som også kan udvides hen ad vejen. Og så vil jeg også bare sige tak til, at det var super fedt, at der var nogen, der gad at lege med de her data sammen med mig, og blive lidt klogere på biblioteksbrugernes udlånsmønstre. Ja, og vores projekt, det hedder Bibliotek op til 6. Og det er fordi, vi havde noget med 6 på den første side.